Ja. Ja. Goddag alle sammen, og rigtig velkommen til min nye film her i... Jeg går i turen her i skoven i dag. Ja, det er jo sådan, at vi starter. Selvfølgelig, vi har set lidt på weekendtiden af, men nu er vi så til fremme 1943-42 deromkring, hvor kongen han blev fanget af, de her folk, som har taget ham, og hvor de faktisk vil skille sig af med kongen. De vil gerne skyde ham, så folk kan ikke tro mere, at kongen har magten. At det er dem, der styrer landet i stedet for kongen. Så de gør alt. De putter både skyder kongen og alle andre putter de ind i gaskammeren for at dræbe dem. Ja. Og det er det, vi skal følge op på. Ja. Nu går jeg jo her, og det er fordi, mange folk de siger, at der er monster i skoven, som fanger børn og spiser dem. Så nu er jeg taget ud og undersøge, om det nu helt passer. Men man skal være hurtig, fordi det er nogle små nogen, som fanger folk. Og så ser man dem ikke igen. Ja. Og det jeg kunne høre. Jeg synes bestemt, jeg kunne høre, at der var nogle knaser derinde. Og jeg må hellere skynde mig tilbage til min knallert, og så skynde mig at komme væk, inden de jagter mig. Jeg må hellere skynde mig. Kom væk herfra. Jeg skal væk herfra med det samme. Ja, nu har jeg nemlig været i skole. Ja, det var hyggeligt, kan man godt sige, at være i skole. Ja, jeg fik lært noget. Men der er ligesom der er... Her sidste nat, der oplærte jeg faktisk, at der ligesom var landet noget. Ja, et rumskib eller et land her i skoven, men jeg har ikke fundet det. Så jeg ved godt nok ikke helt, hvor det kan være henne. Går leder og kigger, men jeg kan ikke se det. Ja, det faldt ned her omkring i skoven. Men jeg har godt nok ikke... har godt nok ikke sådan på den måde fundet det. Så det er mærkeligt. Ja. Men ja, jeg vil til hjemme. Ja. Ja, jeg er på vej hjem. Jeg har lige været hen og lege. Det var faktisk helt hyggeligt. Ja, jeg har et godt sted, hvor jeg leger. Men jeg må hellere komme hjem. Der er mange, der er blevet angrebet i den her skov her, og man finder dem næsten aldrig, fordi lige pludselig er de bare væk, ligesom de bare er blevet spist. Så nu går jeg stille og roligt hjem. Ja, det er jo sådan, at ja, den her vej, jeg går nu, det er den vej, jeg altid går hjem fra skole og så hjem til, hvor jeg bor. Men efterhånden så er der mange, der er forsvundet her i den her skov her. Der er mange, der går hjem og aldrig er kommet hjem. Så man går hjem og aldrig er kommet. Så det er mærkeligt. Men nu går jeg forsigtigt hjem. Man kan ikke se rigtigt, hvad der er sket her. Så jeg håber, jeg kommer sikkert hjem. Og de har advaret mig at gå her, men jeg gør alligevel, for det er den eneste vej hjem. Så. Nogen, der gik derude. Og var det ikke det spøgelse, der går rundt her? Nej, kun nat. Jeg har været en kilder. Ej, nu stopper jeg altså. Spøger det virkelig her? Kan du ikke engang få sin natter? Hey, hvor er mine sko blevet af? De stod lige her.
Altså, det må godt nok spøge her i det hus her. Nu kan jeg ikke finde min sko. Altså. Nu er jeg ledet efter. Jamen, jeg tror, jeg vil lave en tegning til min storebror, ja. Han er jo også min bedste ven. Ja, vi ligner hinanden. Vi er jo næsten tvillinger næsten. Han kom ud lidt før mig, så det var kun et minut eller sådan, men vi ligner hinanden på en helt prik. Nu tror jeg, vil tegne et eller andet til ham. Det er så dejligt, man er med skolen her. Skål. Jeg hører nu, jeg må hellere komme afsted. Jeg løber. Det er efter mig, de her dyr. De har fanget mig. Jeg må hellere til at komme afsted. Jeg tror, det er ved at tage mig. Ja, min familie er faktisk kommet for at hente mig nu. Ja, som du ved, så støttede min rumskib ned på jorden, og så faldt du mig og blev rigtig god ven. Men nu er min familie kommet for at hente mig. Men græd ikke, min ven. Vi ses så snart. Jeg kommer jo og besøger dig. Så snart jeg kan. Vi ses, min ven. Hej, hej. Og husk, at det er en hemmelighed. Ikke? Vi ses. Hej, hej.